Hej med jer. Nu skal I høre. Jeg er i gang med at indspille min debutplade. En drøm, sådan set, jeg har haft siden jeg var helt lille. Og det føles en lille smule uvirkeligt, men fuldstændig fantastisk nu at være i gang. Desværre så er sådan et projekt ikke helt gratis at lave. Der er ret mange udgifter forbundet med. Jeg vil rigtig gerne udgive på både CD, vinyl og selvfølgelig digital download. Ikke helt gratis, og jeg vil også sige, at projektet ligesom på alle måder griber om sig. Her på Boomerang fungerer det sådan, at I har mulighed for at støtte mit projekt, på den måde blive en del af projektet, og samtidig så får I noget til gengæld. I kan på den måde forudbestille min CD, eller vinyl, eller en personlig hilsen. Ja, hvad kan I så forvente jer af den her plade, jeg er i gang med at indspille? Det bliver blandet. Nogle af sangene bliver fuldt orkestreret med band, og andre bliver indspillet sådan mere råt og nøgent, præcis som de er blevet til. That love's so innocent, but hey, the time we've spent are friends. Og det bliver en plade på engelsk. Jeg skriver primært på engelsk. På nær, når jeg skal skrive en lille Boomerang jingle, som jeg har gjort til projektet her. Jeg har brug for din hjælp. En lille økonomisk hjælp. Der er mange, der vil leve deres drøm. Jeg er en af dem. Tilbage er der bare at sige tusind tak for jeres tid. Tak fordi du derude så med. Jeg glæder mig helt vildt meget til at dele min musik med jer. Så på forhånd, tusind tak.